Så er vi tilbage igen. Mariager Efterskole gør det igen og skriver historier, og i den her gang der er det stykket Den rene skære sandhed. I stykket der møder vi nogle vilde ting, som man kan blive udsat for som menneske her i livet. Forkastelse, vold, incest, en masse vilde ting. Men samtidig så stiller den også det store spørgsmål, hvad er Den rene skære sandhed? Hvordan oplever vi sandhed? Hvordan ser vi os selv? Hvordan oplever omverdenen os? Hvad gør vi, når vi bliver forkastet? Hvad gør vi, når vi oplever smerte i vores liv? Jeg vil ikke fortælle så meget mere om stykket, inden at det er en total vild historie, og alle følelserne kommer i spil. Og jeg vil garantere, at du går herfra og bliver klogere på livet, og hvordan du kan takle de udfordringer, du står overfor. Så kig forbi mig efter skolen her i 2017, din rene skære sandhed. Change, religion, creation. Your eyes look like a mirror.